Velkommen til kanalen Jos og Lego. I denne her video vil jeg omtale sorteringen af klodser, hvordan jeg pakker det. Derefter vil jeg så også have fat i et projekt, som jeg har gang i og har haft det et stykke tid. Det er en mixertruck, som faktisk er en betonblander, som vi kender den på vejene. Og jeg har fået samlet en del af den. Og jeg har virkelig nyt at samle det. Jeg kan virkelig godt lide at starte et nyt set op. Jeg kan godt lide, at når kassen er der, og man tager poserne ud, så ved man, at der er noget nyt, der starter. Der er noget fedt, der starter. Og jeg kan godt lide også at starte fra et kapitel til det næste kapitel, hvor der er en masse poser. Og det er jo sådan, at når man køber et nyt sæt, så er poserne delt op i numre, så man ved, hvilken vej man skal gå. Der er nogle sæt, der ikke er nummer på poserne. Og så må man starte fra en ende af og åbne en pose og se på manualen, hvordan det var lavet. Så det er sådan ligesom det, jeg har prøvet at gøre. Der er lidt forskel på, hvordan at nogen kan lide at samle Lego. Jeg har set videoer, hvor folk de tager alle deres poser og skærer dem op og hælder hele bunken ud på bordet. Jeg har det sådan, at jeg kan bedst lide at have overblik over de klodser, som jeg skal bruge, og at de er i bakker. Det har jeg det rigtig godt med. Når man får et dejligt Lego-sæt i en plastikpose, et brugt sæt, man køber, så har man jo så en pose klodser. Der sker så det, så hælder jeg dem ud på bordet alle sammen, og så går jeg i gang med min sortering. Jeg kan godt lide at pakke et nyt sæt ud, og så kommer poserne frem. Man ved, at det er en begyndelse på noget, der er godt. Det er noget nyt. Man glæder sig. Det bobler inde i en. Det kan godt være, at det lyder lidt nørdet, men bare måden poserne knitrer på. Det er dejligt, man ved. Nu går vi i gang med noget nyt. Nu går vi i gang med noget skønt. Det er sådan, jeg har det. Der er forskellige poser i forskellige størrelser. Sådan en pose som denne her. Den trækker jeg lige og smider ned. Sådan. Og så er der en lille pose. Så er der en lille pose. Se her, det er tredje kapitel, jeg faktisk er i gang med på mixertrucken. Så har jeg en pose, hvor der er lidt mere som gang i den. Ja, den er lidt større. Den kommer så over i en større bakke. Og så denne her pose. Den er stor, så der bruger jeg tit på en alubakke. Og så prikker jeg lige hul i det, og så ned med det. Sådan. Tjekker, at der ikke er en eneste klods tilbage, som man så bagefter smider ud. Det er sådan så dumt. Så er der sådan en her. Og tag en slask, siger det. Jeg kan godt lide, at mine klodser de er her, at jeg kan komme til dem. Nu er denne her kasse, den er lidt stor, og så finsorterer jeg den og finder nogle flere bakker. Min kone var nede i Netto en gang, og så sagde hun, at de her bakker, de ser faktisk rigtig godt ud til sådan noget. Så det, de er lidt gennemsigtige, så man kan kigge igennem det her, det er fantastisk. Og det er måden, som jeg lige så stille og roligt gør det. Nu er jeg klar til tredje kapitel. Jeg skal lige have sorteret denne her over i noget andet også.
sådan, at jeg kan overskue det, at når jeg kan se på manualen, at jeg skal bruge sådan og sådan, så gør jeg det. Jeg vil helst ikke have klodser på bordene, eller på bordet. Og det er simpelthen fordi, at jeg vil helst ikke ned på gulvet og rode efter klodser, der er tabt på gulvet. Og det er der jo en grund til. Og det er jo fordi, at jeg er jo i den tilstand, at jeg er lidt overvægtig. Så hvis jeg bukker mig for meget frem efter, så ryger jeg jo ned på grund af vægten i brædderne. Så jeg skal helst enten være siddende eller stående. Og sådan er det bare. Og jeg er altså en mand, der er nødt til at stryge min skjort efter en globus. For så passer formen. Så vi har sådan en god, fast, stor globus, og så stryger jeg ned indover, og så kører den. Og så passer den lige nøjagtigt, som den skal. Og sådan er det. Ja, en globus er jo god til mange ting. Man kan jo se en masse lande i hele verden, og så kan man stryge sin skjort efter det, og så virker det. Og det er jo meget dejligt. Nå, men tilbage til Lego. Det er en 42112 Lego, som jeg skal i gang med at samle. Og jeg vil selvfølgelig optage lidt hen ad vejen. Jamen, skulle vi så ikke komme i gang med at få bygget den her mixer truck færdig? Det synes jeg ville være en rigtig, rigtig god idé. Jamen, det bliver da så fint og dejligt og flot. Det er jo skønt, som det tager til stille og roligt. Ja, så kom jeg lidt videre med min mixer truck. Og førerhuset er lavet færdigt. Så nu mangler tingene bare her omme bagved. Der mangler vi lige de ting, der skal på. Og det bliver nok sat på i morgen, tror jeg. Så nu må vi lige se, hvor langt vi kommer. Så langt, så godt. Så lad os prøve en gang at se lidt på den. Og så zoome lidt ind, så vi kan se førerhuset. Jamen, jeg synes, at denne her, den er altså fed. Den er rigtig, rigtig lækker. Det har været sjovt at bruge nogle timer på det. Nu er førerhuset herovre, det er klart. Og så mangler vi alt det bagerste. Og det kommer jo så. Jeg har noget af blanderen liggende her klar til at blive samlet. Men det må blive i morgen, at jeg kigger på det. Og dørene er lavet sådan her. Og så er der et rat og nogle sæder. Og hvis man ser, så når jeg kører bilen frem og tilbage, så bevæger stemplerne sig. Jamen altså, jeg synes, det er dejligt. Det er jo lige sådan, det skal være. Jeg synes faktisk også, at de er sluppet rigtig godt fra det med fronten her. Jeg synes simpelthen, det er dejligt at slutte et førerhus af på den her måde, som de gør det her. Det kan de helt klart godt være bekendt. Den er rigtig, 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 rigtig flot, synes jeg. Så blev min mixertruck færdig. Den synes jeg er rigtig, rigtig, rigtig flot. Den er ikke så avanceret teknisk, det må man sige. Men til prisen og hvordan den ser ud, der synes jeg faktisk, at den er ganske, ganske fin. Det her vil helt klart være en truck, der hører til min samling. Jeg synes, den er flot. Jeg synes, den er gennemført. Jo, man styrer heroppe fra, der styrer man de fire forhjul. Som man ser tit på de store, tunge lastvogne. Der er om på den anden side her en stang, hvor man trykker den fremad. Og så drejer selve blanderen med rundt, når man kører. Jeg synes også, at skærmene ser godt ud på den. Jeg synes, det er meget godt lavet.
Der sidder sådan et manuelt håndsving her, som får blanderen til at dreje rundt. Og når man kører den ene vej, så bliver tingene nede. Drejer man den anden vej, begynder den med at læse af. Og det her, det var så bygningen af min Mixer Truck 42 112. Jeg synes, den er rigtig dejlig, og det har været rigtig, rigtig godt at bygge. Der er ikke den store teknik i denne her bil, men jeg synes, den passer rimelig fint til prisen og til, hvordan den ser ud. Det var faktisk bygningen af min Mixer Truck. Der vil komme flere videoer. Nogle af videoerne vil jeg vise, hvad jeg har bygget, og andre videoer vil være, hvor I følger med i selve bygningen af et projekt. Jeg prøver mig frem. Jeg er jo ny også her på det her med YouTube-kanaler, og jeg prøver mig frem for at se, hvad er godt, og hvor har jeg det bedst selv. Jeg vil gerne sige tak, fordi at I kiggede med. Tak, fordi at I brugte tid på kanalen her. Kan I have en rigtig fantastisk dag derude.